Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så spiller jeg på min server. Den er rigtig fed. Og jeg spiller med mine venner. Min ven dør. Han hedder Rasse. Og så Skyper til den her. Han kommer måske med en video. Og så spiller jeg med en officer her. Og så spiller jeg med ham og hans ven. Og så spiller jeg med ham. Jeg kender ikke mange på dem, men stadig. Altså jeg kan sige, at den første der ser den her video kommer ind på det her link. Altså inden for Microsoft, så skriv det her. Og så skriv spørgsmål, når du kommer ind, server lag. Og så bare skriv i kommentaren, hej Frederik, ser din video, og kan jeg få OP? Eller prøve OP, fordi jeg så får prøve OP. Hvis I ved, hvad det er, det er hvor du er kreativ og det er rigtigt. Så ja. Og så hvis der er lidt lyd i baggrunden og sådan noget. Og det er så B, jeg skal lige lave et board her. Set word B. Jeg skal set word der. B, så skal jeg spawn. Så skal det. Wow, skal jeg her. Word. Og her der kommer cellerne til at være, der kommer til at være nogle små celler her og celler der. Det er ikke så meget plads, men der kommer nok til. Og man kan også købe en aflåbning for 3 stack en VIP-celle, den bliver ordentligt stor, den celle, hvor den skal være. Hvis du vil have den i A, så bliver det koste lidt senere. Det kan også gå pæt for et indtryk hjem. Der. Jeg er træt af gange, jeg vil gerne være vagtsom med en lukker og en pad. Og jeg vil også gerne have det på fængsel. Jeg elsker at game for andre, fordi jeg håber, jeg må være vagt. Altså bare lige så vigtigt. Det er ikke sådan okay, fordi når jeg siger 2 sider, så betyder det sådan, at man ikke skal lave sådan lidt på den her, og så lige mangle halvdelen af det her. Hvad kan jeg få her på 8? Så skal jeg lige fylde det her. Der, okay. Hvad kan først skal være? Kit. Det skal nok være lysegrønt og orange. Exits. Okay. Not it. Oh, yes, there we go. Ja, og jeg skal lige få lavet det der. Hvad var det, man gør her? Hvad er det, vi kan gøre? Det er prefix. Nej, det er prefix på.
Måske skal vi sige det der, hvis det er bare godt. Spørgsmål. Hej, jeg er super iskold, eller jeg kommer fra Danmark, og jeg kan godt lide at spille Minecraft, og det er min del. Joker er min ven, og Christian er også min ven, og vil meget gerne være med. Min hobby og fodbold og svømme, og jeg har en lillebror. Jeg har også en storbror, og jeg har 10 computer derhjemme, og rigtig, jeg har 50.000 på min børnekonto. Jeg kan godt lide at spille Minecraft, og jeg er rigtig glad for at spille sammen med jer alle sammen, og håber på. Altså for det første dumt, det er at sige, hvor mange penge du har. Og for det andet, ja, det var en, der lemmer, men du skal rigtig sige, at du har stejf, så nej, det har vi nu ikke godt. Så og hvad nu bliver se? Nej, det er gennemsnitlig læger nu. Okay. Det der hedder jeg også. Ja. I can spell check this tomorrow. Cool. What means to show me? Men jeg kommer op til at lave nogle flere videoer. Det her, den er ikke færdig den her video, men stadigvæk. Og så kommer jeg også til at spille på en server med Crab. Har vi nu heller ikke? Nej, det kan det ikke passe til. Nå, ja, det er rigtigt. De skal det skal belyses. Hvis jeg bare det der. Så burde jeg
Traffic Police. Ja. Shit. Vagt, ja, sådan der. Det går nok. Men man giver en speeder. Fire sider for officer. Vagt, det er 2 sider. Admin, det er noget af det. Jeg kan ikke huske, det er 8 stack, tror jeg. Og man kan ikke købe så meget andet. Og den gør nok, at det skal man hjælpe, eller ansøge om og hjælpe. Hvad skal vi mere lave os? Vi går ind og så skal bruge en ekstra tekniker herinde, og ja, fordi at jeg ved, jeg må også meget gerne skrive, hvis I ved, hvordan man laver det her. Jeg vil gerne slutte mig så. Okay, så tager jeg. Ingen af de her skills, der virker for mig lige. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Men også, I må også meget gerne komme ind og støtte serveren lidt med rafiner og emeraler. Jeg tror nok, det var det for den her video, og den er rigtig kedelig, og jeg håber, at I gerne vil subscribe, fordi jeg godt bruge det til at indgå i den der Crab City, som vi snakkede om. Og jeg har rigtig gerne blive en YouTuber, og det er 100+, det tror jeg. Vi kommer sådan nemt op på. Men så vil det være meget fedt, hvis I gerne vil gøre det. Ja. Så jeg håber, vi ses i næste video, hvis I stadig vil se, hvad der er. Ja, vi ses. Hej.